Jon, for helvede. Ja, jeg er lige ved at kigge om, hvad et godt shotgun skin jo. Eller ikke shotgun, et bue skin. Men det er måske ikke det. Nå, jeg kommer ind. Ja. Robin Hood for dit skin på, så kom ind. Kommer. På med pinen, kunde. Jeg skal lige have fundet. Og det er godt, Robin Hood. Det er overhovedet ikke. Det er fordi, jeg tænkte, at det er shotgun. Men, ej. Vent lidt. Oh, no. Hende her, kunne hun ikke godt gå sådan lidt der? Hun bor i skoven. Nej. Hva? Jeg blev sendt af skin. Hvad? Hvad du har på nu? Du har hende der NFL-tøsen på, har du ikke? Jo, men Patriots tabte jeg den anden dag, jeg røvede slutspillet. Nå. Hvorfor? Det var ikke det skin, jeg ville have på. Nå. Jeg kan ikke finde ud af, hvilken skin jeg skal på. Jeg har ikke nogen andre gode skins. Okay, I er simpelthen gået en anden stil, det kan jeg godt se. Du var også shot for din egen måde, er det bedre? Jeg er så forvirrende, når man skifter mellem Fortnite og CSGO. Det er derfor, jeg ændrer alle mine CSGO-binds til Fortnite-binds. Jamen, det lyder standard. Det gør du ikke i Fortnite. Nej, det er rigtigt. Jeg prøver også tit at autosprinte i CSGO. Det fungerer ikke rigtigt. Nej, så står jeg bare stille. Så går det bare langsomt. Nå, hvor skal vi hen, Køne? Hvor der buer. Det er der i skoven. Der er nok ikke så mange mennesker, men... Nej, der er en, der blander i udtrådet, den er tabt. Han får en kist af verden. Kæft en god landing. Åh, oh, for... Puh-ja. Jeg var lige bare ude for det her tårn her. Puh-ja, det kunne gå galt. Jeg er ikke nogen mats. Det er ham her. Han reloader. Han er nok. Pas på. Nice. Giv mig den bue der. Der er flere skud i. Fuck. Fuck, jeg skal lige lukke den dør der, så skal jeg lige have de her skud her. Der er ikke nogen skud til den, eller hvad? Nej. Han ramte 70. Nej, der er en til, der har en bue. What? Nej, det er ting. Nevermind. Jeg sagde jo, der var buer. Han er heroppe med sådan ting. Han har skjold og shotgun ham der. Ja. Yeah. Isko! Hvad laver du helt derovre, Isko? Jeg lukker. Pleasant. Okay. Jeg skulle til at brokke mig over, for min W-knap ikke virker. Det er fordi, jeg trykker på E-knappen, så det er nok derfor. Ja, vi er indes. Ej, jeg bliver pikket, ikke så? Ej, Isko. Isko. Ej, han er 20 HP. Isko. Han har fået lysvær. Nej. Jeg går i ham om 21, når han har 20 HP. Jeg vil ikke se en skid, det den kælder her. Hvorfor giver min stemme mærkeligt det? Cummings. Ja, men er du sød at ramme, når du har den her? A peek. Oh fuck. Jeg vil headshotte. Kommer du gerne ind her, eller hvad? Må du ikke. Nej, jeg vil gøre, så du ikke kommer igennem døren. Nå, vi er så blokeret for dig, synes du? Vi står bare blokeret for hinanden, det er skide godt. Det er smart. Der var en bue. Ja, det er med, er det mod strømmen her, ikke? Det er mod. Det er inget. Hvad? Det vil da heller ikke give mening andet, når vi løber ind mod midten. Nej, det er faktisk rigtigt. Strøm går altid mod havet. Nu synes jeg, du skal komme her og være klog, Isko. Det er... Tys. Også selvom du har ret. Okay, der var ikke nogen buer. Det er et big game. Ja, det var det faktisk. Vi løber for dødeligt forbi... For vi har set den eneste. What the heck? Og der er 30 mennesker tilbage. Hvor fanden er de henne? Kom om med bøgen. Jeg har grenades ind i det hele. Åh, bagfra! Jeg skyder bagfra. Ja, jeg tror, det andet holder det, ikke? Jo, jeg er fucked. Den ene er laseret. Ja. Ja. Jeg tror, der er 3-4 holder. Hvordan dodge? Ja, hvordan dodge han? Men trap der, det forstår jeg ikke. Ja, ja. Nej, han kan ikke skyde! Der var det, jeg vil kalde kaos. Ja, 27 i hovedet, men... Oh my, og 32. Det er okay. Jeg dør. Ah, nej, Isko, du er Gucci. Ja, Gucci. Der er en på der side. Der var en der gik ind i trappen. Okay, ja. Okay, ja. Okay. Nej, han er flere nu. Så det ved jeg ikke helt.
Trappet en af, der er flere endnu. Der er mange boys. Jeg tror, de er første alle sammen. Kan du nå Isco? Det kan du ikke. Nej, kan du ikke. En bolt. Jeg skal have en sniper. Hvad er det for noget? Jeg tror aldrig, jeg har set den der før. Jamen, velkommen til Fortnite. Det er en af samme skins som dig. What the fuck? Derfor blev det forvirret. Ej, så er der sådan en storm. Hvad er det her for noget? Ja, dårlig timing. Nå, fuck. Ja, oh my god, der kom en bagfra med en god tag. Fuck. Hun har sådan en lille søster, der bare larmer helt vildt. Jeg ved ikke, om hun er autistisk eller men hun har så meget. Så, Isco. Jeg har også autisme. Det ligger op i grin med det der. Det er ikke at gøre grin med. Okay, jeg ved ikke, hvor mange gange du har sagt retarderet kønne. Jeg må godt. Nej, jeg ved det godt. Jeg driller mig. Det er ligesom sort menneske, det må jeg simpelthen også godt sige. Ja, nu skal jeg selvfølgelig ikke sige det, men det må de godt. Hvor skal vi hen af lige på? Frenzy. Jeg får en shotgun, men så står han bare på 5 km afstand. Ja, han er low, men og så bliver jeg engang vil kille ham der, der nakker dig. Oh my god. Ja, han var lige lige kill. Er det ham med Isco? Ja. Han død? Skal lige nok, han er i især. Hans venner kommer nok efter dig. Har du en miniskud? Nej, jeg har kun shotgun skud. Nå, så jeg har 10 skud i min FAMAS og et skud. Ja. Og de har en lille guld tag ham der, eller en lille tag, eller hvad det er. Så kom ins. Han er dækket. Åh, han er dækket. Han er 1 HP. Jeg har så også, jeg har 2 skud tilbage. Jeg fik ikke ham. Dagen er ikke pikker ikke ham. Han fik ikke ham. Jeg fik ham. Giv mig den shotgun. Giv mig den shotgun. Hans. Han har skjold. Du havde at se det. Jeg er ikke match. Han er low. Han er one pump. Hvor meget? Fuck. Han er så low ham der. Tak. Jeg spotter minis. Yes. Jamen det er sådan igen, når vi finder folk, så er der bare mange. Det er lækkert. Nej. Åh nej. Hvorfor er det alle til skyde efter mig? Hallo. Oh my god, så headshot der mig. Der er en hende 30 der i et hobby. Ja, men det er folk over det hele. Og jeg har også en RPG der skyder, er det? Ja, det er en med lama kunne skyde. De er syge hovedet sådan nu. I see slurfish. Yeet. Oh, ligger der også mat i sådan muligt der? Ligger lidt forskelligt. Det er dejligt bare at gå hernede i jøring. Alt efter folk bare. Der er en boombo! Yes! Tag den kønne! Jeg har jøringet den. Jeg skal lige have det sidste med her. Hvad ligger der her? Ja, det er lækkert det der. Ja, yeah. Jeg har en del med den der granate launch. Skal vi ud og svømme med, så vi kan komme ind i zonen? Ja, jeg tror vi er nødt til. Der kommer nogle øst fra os også. Fuck, Niel. Hvis I vidste, vi havde været igennem. Nice. Hvis I kender vores historie. Ah, fuck. Ja, jeg tror, vi er fucked her, Isco. Hold lige, hej. Nej, hej. Fuck, bagfra. Åh, de har kommet på begge sider af. Oh my god, this game is frustrating. 100 på ham igen. Ja. 100 der med. Oi, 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 oi. Hvordan? Oh my god. Hvorfor er alle folk også... Altså, det var hele serveren, der var samlet der nærmest jo. Jamen, hvad fanden er det for nogle game? Det er spændende. Det er... ja. Interessant er det derfor. Der fik jeg et par hits med en boombo. Ja. Det gjorde jeg ikke. Jeg var jo ramt af en måske, jeg ved ikke. Jeg har valgt at tænke lidt mere strategisk. Ja. Jeg tænker, I bygger ind i fightstack. Ja. Og så har jeg min bandagekanon til bare, når jeg bliver skudt på, så fyrer jeg bare efter dem. Efter jeg hedder det. Okay. Ja. En team supporter. Ja, det er det. Jeg tænker, vi fører supporter ind i Fortnite. Ja. Jamen, det er en gang 130 nede under der også. Den der går ned i launch, så skal lige slappe af, hvor den er. Den jeg ved ikke. Kan se. Han blev snipet og stadig healet. Ja. Okay. Jeg lige skulle have ham med i graven her med. Ja, han er nok. Først for bananen. Nice. Jeg har stadig en ven eller så. Nu sidder han to tæt på, de buer. Her er en arm 115, ham med boomboen. Jeg rammer mig aldrig, ham med boomboen. Jeg har bygget high ground. Okay. En, der prøver at stå.
En arm 100. Nice. Jeg går bare rundt med den. Også? Jeg har en pumpe, ja. Au, der satte han sit. Er han nok, den her? Han er førstet. Så er der så en her. En her. En arm 115, ikke? Vi har med pumpe rundt igen. Ej, hallo. Og Jørgen, vil du... Ja, jeg prøver lige, som jeg kan friskåre. Sorry, mate. Wait. Han... Han stod i hovedet på mig med en bue, og så blokerede med et lysflash, og så sprang han sig selv i luften. Nå. Ej, det er så heldigt. Men sådan kan man blokere? Åbenbart. Ej, det var også... Det var en svag. Det... Ja. Har I dæk som bue? Nej. Der ligger en der. Jamen, kan du godt lige tage med, tænker jeg. Ja, kan jeg også tage to af dem. Ja, hvis du kan holde dem, så kan du tage dem med. Det må du også gerne. Så du tænker, i stedet for pumpen, i stedet for AR'en, eller i stedet for sniperen? Altså, man kunne jo smide din support gun der. Nej, okay. Jeg supporter nu. Det var bare et forslag. Okay. Okay, jeg smider dem. Jeg vil tage en grenade launcher med, Stefan. Det er Sakke, han kommer ind i en eller anden fight. Og det er perfekt, at han lige fik ekstra HP, så kommer til at fortryde det, der er ja, det er rigtigt. Det kan jeg faktisk godt se. Det er rigtigt. OISK! Okay, det går godt, det hjælper som. Ja, det kan faktisk godt, det hjælper som. Jo. Ej. Please. Got you. Man, jeg tænker, at vi skal finde det holdet. Kan I bare stå her, man bukker bare på sats? Hvorfor vil jeg skyde så langt? Det kan den godt. Kan den det? Ja, jeg rammer deres bygninger eller noget. What? Okay, det kan den sagtens. Man kan ikke se noget, så kan jeg ikke render det sådan. Nej, overhovedet ikke, men jeg ramte en! Jeg knockede en! Er jeg først? What? Er det rigtigt nok? Ej, det er heldigt. 217 meter. En arm 100. Om der spredte man af, ja. Knockede en. Ej, det er heldigt. Ja, oh fuck. Åh, okay. Bare op. Han er på at skyde mig ned. Han spiser mig. Okay. Nej, fuck! Okay, han glisser igennem min væg. Du havde set det. Hvorfor glisser han igennem min væg? Jeg vil først tage en boom. Fuck! Jamen altså... Det var min trap. Hvordan var det ikke ramt med den trap? Oh my god. Du er ude af anden kiste. Jeg løg. Jeg har ikke fundet våben. Jeg har løbet ovenpå for et våben, sikkert. Jamen, jeg har ikke noget våben. Du elsker at se det. Ja, jeg har det perfekte loadout. Boombo, tag, SMG, fuld skjold. Der kommer en med en shotgun. Jeg løber. Oh my god, det er ikke et våben. Nu kommer der 3 mand på samme hold og pikke, ikke så meget. Efter jeg har skrevet den ind til 80. I skulle ud først, tror jeg. Nej, ramte de begge to træet. I skulle ikke pikke mig, jo. Jo. Ah. Jeg skal umre på dig til, når det er lige sådan lidt, skal pikke dig så på våben, jo. Okay. Der er 2 oppe i luften, der er 40 HP. De er ikke tilfreds. Jeg har fået 2 RPG'er oppe under juletræet. Jeg kan godt være, du er en af dem, der var låst. Nokket den ind. Den er ramt 30. Nå, han står her! What the... Nå må jeg ikke se. Det var ikke det. Så kom ind. En mere, siger du? Okay, jo tak. Ja. Wow, 2 RPG. Ja, det var under juletræet begge 2, så... Det er lidt voldsomt, det ved jeg godt, men... Hvad sandt er, det kan godt stoppe alle om det der her. Han får en fandme lov til det. En der her. Jeg kan godt have en fandme finger lov. Wait, what? Nå, vi er en snemand! Åh, oh, sneaky bitch. Ui, jeg har ikke fået skudt. Han lover ham der på dig. Nå, den ene, den anden ramte 100. Skjold. Jeg dænger lidt ind derovre. Jeg skyder bare lidt. Hvor fanden er jeg skudt fra? Jeg er læset. Jeg er nokket en over nord. Okay, fuck. Jeg ved ikke, jeg ved ikke, jeg er skaldet. Jeg tror, inden for zonen, der står en suppress skala eller jeg ved ikke. Hvor fanden er jeg ved at skudt fra? Der er en, der er et HP hernede. Du er død, mate. Du kan ikke bare give op.
Han giver ikke op. Giv nu op, mate. Han ved. Nå, det er jeg har ikke allerede en tag ham. Der er ingen skyld for mig. Vi har noget healing her. Jeg kommer ud af zonen, eller var så lige på vej ud af zonen. Vi har noget healing. Nope. Okay. Jeg er nok død. Nå, jeg var sådan her. Ja. Kan du ramme mig med en bandage? Kan du ramme mig med en bandage gun derfra? Og også en lige her. Hvis det ikke var bare fordi jeg blev skudt, så ja. Han skalede. Der tror jeg ikke, der er to lige under mig. 1 HP. Jeg kan vise dig selv om det. Åh, nice. Oh, medkit. Jeg skal lige have det medkit her. Lægger en nok lige her. Nå, ham tager jeg med i faldet. Lad mig komme ind. Du er en range. Jamen, jeg er good. Jeg skal prøve at medkit. Okay. Oh, du må godt skyde mig lidt. Hey. Gæt hvem, der kommer ud af zonen med to buer. Oh, the big bow boy. Yeet. Fresh batch. Oh yeah. Really nice. Er der mere foran inde? Er en busk? Ja. Jeg ved ikke, hvor mange de er. First one. Neen. Nice. Oh, nana dude. Third party. Oh, en busk. Han har set mig gå ind dog. Så gør det. Så peak. Du vil gerne. Jeg har 115. Rammer det skud ikke? Nej, nice. Nice. 115 rammer det nok. Førstet. Kæft, det er hyggeligt det her. Jeg tror jeg også. Der er nogen lige ved os. Der er en bag mig. Kæft, han holder bare i bund. Han lå. Han holder ind i busken, sgu. Ja, jeg er røget ned, så okay. Ja. Der er en tilbage. Ej, kom over. Okay, vi skal. Ja, der er alligevel lidt travel time på den bue her. Kick me baby one more time. Ja, han har ramt 115. Han er selvfølgelig ramt 115. Han er dobbelt buevæggen. Yes! Vældig nice. Så ramte vi lidt med buen. Endnu et våben, der er godt at sidde med i marken. Det er faktisk det bedste. Kæft, det er OP. Ej, det er dumt. Ja, det er stratten. Ja, det er det. Så det vil sige, at vi lander fail fremover, og så... ja, og så er der helt game hope, og sådan er der. Jeg ramte to gange ved. Hvordan er han? Intet ud. Au. Hvordan er han ikke? En nok. Den anden er ramt ud igen. Nice. Skud. Jeg har ikke flere shotgun skud. Jeg har kun skud i min farmers. Jeg har ikke rigtig nogen ekstra shotgun skud her. Nej, jeg har ikke nogen ekstra shotgun skud. Der er shotgun. Hvor sidder den sidst? Jeg har Christine min shotgun skud. Nå, men har jeg. Jeg tror, han er i marken. Han sidder lige her. Oh fuck, jeg fik et shot. Han død. Shok. Se bare, i forhold til hvor meget korn der er inde i zonen lige nu, ikke? Så er den tabt. Ja, det er rigtigt. Jeg har ikke nogen puske. Det må der være. Men vi har ikke nogen bue endnu, så... Hvor er boys nede for enden? For enden af broen er der altid boys. Det er så rigtigt, som det er sagt. Og der er nogen, de fatter mig nogen der. Som skyder bagfra. Au. Okay. En nok dog. Kaptajn Teddy. Kaptajn Teddy, kan du lide, hvem der står syd på? Han er første. For vi er meget omringet. Vi er kratte med omringet. Op, hænderne op. Oh, shit. Prøv at komme ned til den bygning. Ja. Jeg prøver at løbe. Åh, oh, fuck. Ja, men det gør vi andre også. Jeg blokker lige. Nå, du fik en. Ah, okay. Men hans venner er der stadigvæk. Er det nu, jeg tager den trap. Han har 1 HP, jeg har med. En, der bygger sig op. Ja, det han har 1 HP. Eller 30, men... Han er nok. Ja, det... Det er ikke langt fra. Giv mig en bue. Få dig en bue. Har du en bue? Han har ingen bue. Jo, han har en bue. Jeg fik en bue. Og en, der kommer hen til os. Åh, oh, fuck. Er det en i min boks? Det er jeg ikke havde, det her. Det er simpelthen min diskussion af det her. Det er jeg ikke havde. Det er jeg ikke havde, det der. Ja, der er to, der holder i bunden her. Der er en lige her i min boks. Den ene er i noget bedre. Jeg skal lige op. Åh, jeg kommer til at bygge dig ind. Ja, bare for mig. Det er du. Ja. Jeg tog mig på at tage min væg. En ned på mig. Ja, men det er også her.
to ned på mig. Og en oppe også. Ja. Jeg er ikke med mat. Jeg er ude af mat. Oh, wow, de er nul mat. Ja, der er også helt hold. Ja. Det er i hvert fald tre mennesker. Jeg gerne vil, settle, de vil gerne op til mig det mere. Kunne du oh my god, han skaler mig bare. Ja, jeg er død her også. Der er tre mand her. Prøv at komme ned, så jeg kan få lov til. Er nede. Hvor er du henne? Du er helt derovre. Og der er nogen, står over nord også. En der er snipe. Nice. En der er 1 HP hernede. Nok. Nej, han er død. Nej, nice. Jo, han er død. Okay. Wow, jeg er død i zonen. Nej. Jo. Good. Oh fuck. Okay. Eller er han også her så? This is scuffed. This is so scuffed. Så I kender ikke min historie. Nej, det gør de ikke rigtigt. Åh, de er grenade launchers. Fuck mig. Nej. Det er lige, det er en dag for tidligt, kønne. Ja, det er det også. Den ene har snappet 105 op. Okay. Har du break? Den ene prøver at droppe ned. Helt andet, han er lige. Jeg går. Nej! Hvad sagde den der, kønne? Var det David! Det er det, jeg vil kalde uheldigt, at der troede jeg faktisk, jeg sigte ud over kanten. Det gjorde jeg ikke. Der er sigte, at de sidderede lige ned. Det er det, jeg vil kalde big uheld. Ja, jeg er lige så meget liv som før, cirka, så det ændrer ikke så meget. Jeg er 8 HP. Jeg ved ikke, der er en over. Nej, jeg tror ikke. Det tror jeg ikke. Spray, drenge. Kunne være lækkert. Åh, pige igen. Prøv at spleef, men jeg tror, vi kan ikke. En knocked. Jeg ramte to. Nice. Jeg ramte en. De fik også en med spleef. Den ene er knocked. Ja. Du får en vinkel. Nej. Spray dem. Hvor jeg har ham her. Er bøstet. Nice. Ja, 8 HP. Han lavede nok den anden. Nice. Og den tredje. Dead. Ja, kønne. Det er skuffet. Det er big skuffet. Holy shit. Og ingen boo til mig, men boo til dig og kæmpe win for den side af. Og boom boom mig selv kommer tilbage. Nej, det var det. Oh my god. Nakket en med en snibbold. Ja, den ene er ikke noget skjold derinde. Og han er low, han har en lysfald over. Kom bare lægge op i mig, okay. En nok. Jeg lavede for en fodboldkamp, jeg kan ikke finde den. Hvem spiller? Det gør Arsenal og Leeds. Okay. Hvorfor lyder du også til den igen? Fordi der står 0-0. Arsenal er dårligt. Min far han er Leeds-fan. Jeg gør lige se, hvordan de klarer sig. Ja, hvad fanden er kanalen på? Der var den, jeg fandt den, dreng. Det gjorde det. Godt, der er snedstorm, så bliver jeg sniped. Kæft, de spammer. Jeg har ikke match til det her. Jeg er mest med snipe. Jeg har ikke været match. Det er nok nede, ja. Ja, der går også først. Kunne du lige lade være? Jeg kan ikke se ham på den vinkel af. Og lad dig være. Hvis det går galt. Kan du lade være med det der, bitch? I killed you. Ja, men du dropper mig ikke så. Nej, det er faktisk rigtigt. Okay, hallo. Lige lidt bedre ro. En buisko. What? Er det VM i træls-type, vi er ude i her? Det er gået i vores vand. Åh, ja. En han rører bare noget. Det er klart en med træls. Det er det nemlig. Jeg ramte 3. Med det samme. Knocket en. Ja, jeg kan høre bandage ting dernede. Og en der lige fik force på mig inden fra midten af. Det kan du godt lide. Det er akavet der. Ja, jeg fik 2. Ja, jeg hoppede ind i en boks i 3 mennesker og satte en trap. Det var måske ikke the play. Men den ene her blev lige pludselig ramt. Ja. Fy fyt.
Han er skaldet. Jeg har shotgun skud. Hvad fanden sker der her? Han er død. Det var ikke. Jeg har brug for shotgun skud. Ja. Han har ramt 100 ham der, kom lige fra ham. Han har også en smidtting om den. Nej, ham den anden han har ramt. Nice. Wait, what? Oh. Nå, der kommer nogen med sådan en piu-piu-piu-piu-gun. Jo, de holder meget i bund, de her. Bøk fra sådan der bøk, kønne. I'm getting up. Don't sleep me. De sleeper mig. Nej. Du har selv. Jeg har ham. Her to. Pig igen. Der er en nede i bunden. Ja. Jeg skal lige pig. Vi prøver at sleep. Det lykkedes. En skaldet. Så er der en mod zonen. Fuck. Ah, der gik. Der er 2 meter kommet ud af zonen af jeren. What the fuck. Men der er ikke gun. Yep. Så er lige en baby ude af Isco her. Isco special. Det. Nej, okay. du dør på grund af det, ja. Drenge. Røgsne. Baby Jesus. Han buler den. Kan jeg... Oha. Den kan godt... Man kan ikke smadre det der omkring. Nu tager du... Okay. Burst jeg med min harpoon. Jeg skal bare kaste nogle nægs der, hvis jeg vil ske. Der er en, der stod her, falder en lille udlæd. Faldt kun en top ned, hvor det var. Jeg skal nogle nægs op. Jeg ramte en 100. Nice. Jeg ramte en anden 100. Nice. Kæft nogle Kobe nades. Jeg har en big pump ham der. Jeg har en big pump. Nu skal der være med det der. Hvor lige. Mate, chill out. Ja, der er en her, der gør mig lidt til mig, tror jeg. Der er en over vej derovre. Der er en død i stormen. Det er det, mate. Du vil gerne. Og det er nede. Lige sådan noget, der er lige sgu. Oh, fuck. Prøv lige en bandage. Dårlig. Wait, jeg er så fast i træ. Wait, what? Jeg er så fast i træ, og så kommer en ind i hovedet på mig. Oh my god. Det er big baby Jesus. Du lærte big baby Jesus. Nej. Så fast, jeg kunne komme ud af døren, hvor der var et træ. Oh my god. Det var ham. Det var big dick. Ikke big, big dick. Ikke baby Jesus, du der nede. Ikke big dick. Hvad kunne være? Jamen, jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker, at han hedder big dick Jesus. Open up. Man vidste, han gerne ville. Jop. Oi, okay. Controller gamer. Oi, ja. Jeg er lige hacks. Der er du bliver rapportet. Kan man? Jeg vil lige reporte mig selv for en sikkerheds skyld. Ja. Jeg kan ikke reporte dig. Det er en rejse. Ja. Jeg kan godt reporte ham. Vi nåede lige at være med kort, og så sad jeg fast i træ. Du havde set.